Tuberkulose eller TB er en bakteriesygdom, og den spredes igennem luften, når den smittede hoster nyser. Når en person indånder TB-bakterien, bosætter den sig i lungerne, hvor den kan begynde at gro. Bakterien hedder Mycobacterium tuberculosis, som normalt angriber lungerne. Den kan også angribe nyren, hjernen og ryggraden. Den kan være dødelig, hvis du ikke bliver behandlet ordentligt, men mange har alvorlige bivirkninger ved TB-medicin.